Ligesom Chelsea-fan, det er aldrig nogensinde kedeligt. Det ene sæson, så vinder vi Premier League. Den næste sæson, så slutter vi nummer 10. Og så ligger vi egentlig bare og svinger sådan en god sæson, dårlig sæson, god sæson, dårlig sæson. Og der er altid så meget drama omkring klubben og så videre. Og drama kan man i hvert fald også sige, der har været i, hvad hedder det, specielt her til sommer i hvert fald omkring Chelsea. Og det er lidt det, vi går over i videoen i dag. Det er ikke nogen specielt stor video, det er egentlig bare mig, der tænker, jeg har sgu lige nogle indre frustrationer, jeg skal ud med omkring Chelsea. Og jeg tænkte, jeg ville gøre det i en video her. Og da jeg faktisk løftede lidt, sådan lige løftede ideen lidt for jer, så var der mange, der var faktisk var sådan, det var jeg sgu egentlig meget spændende, det var der nogen, der gerne ville se. Hvis der er nogen, der ikke vil se det, så er det helt fair. Det er ikke sådan en video, jeg forventer, der bare sådan slår igennem og bare bliver min mest sete video ever. Det er bare sådan mere, fordi det kan være, at der er nogle Chelsea-fans, der sidder derude og har det lidt på samme måde som mig. Så det er altså det, det skal handle om i dag. Jeg har tændt blazeren i baggrunden der. Jeg tror, jeg har lige testet lyden. Det gør ikke det helt store. Selvfølgelig kan man høre det den her i baggrunden, men det er ikke noget stort. Det er bare fordi, I'm so sorry to say. Det er legit 26 grader i dag i Odense. Det er så sindssygt varmt. Og jeg sidder bare vinduet åbne og blazeren på det hele. Og jeg sidder stadig bare og koger. Så ja, det må jeg altså lige bære over med. Jeg synes bare, det er så sjovt med Chelsea, fordi der er konstant den her drama og managers, der bliver fyret fra den ene sæson til den anden. Og ja, i her seneste tilfælde, Mario Cesari, får bare lov til at gå fra klubben. Like, what the fuck? Det er så sjovt, vi kan allerede tage den helt tilbage fra, lad os sige, 2012, hvor vi vandt Champions League, og vi vandt Champions League. Der gik det heller ikke godt. Vi sluttede, jeg tror, jeg kan ikke, om det var nummer 5 eller 6, vi sluttede i hvert fald ikke i top 4, men vi kom selvfølgelig med i Champions League i næste sæson, på grund af, at vi så vandt Champions League. Måden vi vandt Champions League på, det var egentlig også, at vi tabte den første kamp i, jeg tror, det var kvartfinalen, der var, til Napoli. Vores daværende træner, André Villas-Boas, han bliver fyret. Di Matteo kommer ind. En træner, der har absolut ingen erfaring, udover han var, jeg mener, han var assistenttræner før, bliver hævet ind, og så går vi hen og vinder Champions League. Han får en fuld kontrakt. Næste sæson igen er der problemer. Di Matteo bliver fyret meget tidligt i næste sæson, og så er det lige pludselig Rafael Benitez, vi henter, som der var ingen fans, der kunne lide. Alle ville have Rafa ud. Alle sagde, Rafa out, Rafa out. Der var de der banner på stadion og alt muligt. Det var fuldstændig sindssygt. Alligevel går han hen og skaffer os en top 4-placering, og han vinder også Europa League. Sæsonen efter, Mourinho bliver hentet ind. Endelig lidt stabilitet i truppen. Første sæson, slut top 4, og jeg tror vi kom i semifinalen i Champions League, taber til Atletico Madrid. Fornuftig sæson, ikke så meget der er kommet der. Næste sæson vinder The Double, selvom altså man kan sige, well, The Double, altså det var Carabao-koppen, eller på det tidspunkt hed den, jeg kan ikke huske, hvad den hed, Capital One-koppen, tror jeg den hed. Vi vandt i øvrigt også FA-koppen i 2012, gennem jeg lige at nævne, sammen med Champions League. Men ja, vi vinder League-koppen i 2015, og bliver selvfølgelig engelske mester. Og nu tænker man, okay, fedt, det kører. Chelsea, vi var ubesejret hele tiden, jeg tror det var sent december i den sæson. Fuldstændig fantastisk sæson, og alt kørte bare som det skulle. Troede man i hvert fald, fordi så næste sæson, starten næste sæson, allerede fra første kamp er der drama. Der var det der med, hvor vi spiller 2-2 mod Swansea, mener det er. Courtois får rødt kort, og Mourinho bliver sur på vores læge, hende der Eva Carneiro, fordi hun går ind og hjælper, jeg mener det var Hazard, der var skadet, hun går ind og hjælper ham, og Mourinho er sådan, nej, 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 det skal du ikke, og så kommer der den slåskamp, og så resten af sæsonen, den skal vi egentlig bare ikke bare glemme den, det var forfærdeligt. Næste sæson, Conte kommer ind, vinder Premier League, FA Cup finale, næsten The Double i sin første sæson. Igen sidder man som Chelsea-fan og tænker, fedt, ny god træner, der bare styr på det hele kører, nu er der transfervinduet, han kan få lov til at bygge sit eget hold op. Og vi sælger så Costa og Matis, og vi henter Morata ind. Endnu en gang, lorte sæson. Vi slutter uden for top 4, vinder godt nok FA i koppen. Fair nok, men igen, masser af drama. Conte, der var ikke, altså spillerne ville gerne have ham ud. Han havde tabt omklædningsrummet, mener man. Endnu en gang, Chelsea på røven. Så får man så hentet en mand som Sarri ind. En træner, der er kendt for sit klassiske Sarri-ball. Alle har hørt ordet før. Har gjort det fantastisk, men Napoli godt nok ikke vundet trofæer, men der var den ene sæson, hvor de pressede Juventus helt to the very last, og var meget tæt på, vil jeg gerne sige, at vinde Serie A. Han kommer ind, og man tænker, fedt, endnu en træner, der har sin egen filosofi i et spil, han gerne vil implementere, han henter Jorginho med ind. Man tænker, igen, okay, lad os se, hvad der sker, og så er der bare konstant drama igen. Fans på stadion, der synger, fuck sorry ball, osv., og han har ikke rigtig nogen man føler ikke, han har nogen opbakning fra hverken fans, eller klubben, eller spillere. Men alligevel går manden hen og skaffer os en top 4 placering i Premier League. Vi kommer oven i købet i finalen i Carabao Cup'en, taber meget uheldigt på straffespark mod City. Altså, vi spillede lige godt op med dem jo. Og så vinder han jo et Europa League, hvor vi fuldstændig smadrer Arsenal i finalen. Og ja, jeg ved godt, at det her sådan er 20. gang, jeg har sagt det i videoen, men igen, man sidder som Chelsea-fan og tænker, fedt, ny træner inden. Det kan godt være, at der har været nogle ting her og der ikke fungerer i løbet af sæsonen, men nu har han fået implementeret sit spil. Nu har vi et nyt transfervindue. Vi kan endelig få hentet nogle gode spillere ind, og nu kan vi rigtig få sat noget godt i gang, og måske også udfordre, eller forhåbentlig udfordre Liverpool og City til titlen. Hvad sker der? Well,
Chelsea får et transferban, og Mauricio Sarri får simpelthen lov til at gå. Han blev ikke engang, altså han havde jo en kontrakt, så vidt jeg læste mig til, og hvis jeg har forkert information, så må I meget gerne fortælle mig det. Sarri får simpelthen lov til helt kvitterfrit at gå til Juventus. Juventus skulle ikke engang betale kompensation til os, fordi at de ligesom køber ham ud af hans kontrakt. Nej, vil han simpelthen bare gå. Fordi vi må bare have en aftale med, at hvis Juventus kom, eller jeg kan ikke huske præcis, hvordan det var, men hvis der kom et hold, hvor Sarri sagde, at det vil han gerne til, så ville Chelsea gerne lade ham gå gratis. Og det skulle vi selvfølgelig overholde, hvilket vi også gjorde, og ja, så står vi så her nu. Og egentlig er slet det, jeg egentlig vil, hvad kan man sige, bruge hele den her video til at snakke om. Det er altså, vi har nu hentet Frank Lampard ind. Jeg tror ikke, der er en eneste Chelsea-fan derude, inklusive mig selv, som der ikke bare mindst én gang i løbet af sidste sæson, hvor Lampard var træner for Derby, sad og tænkte, hvorfor kunne det egentlig være fedt, hvis Lampard blev træner for Chelsea en dag? At det så sker nu, det er der jeg selvfølgelig, og mange andre måske er så enige med mig i, at man tænker, det er også lidt for tidligt, fordi han har kun haft én, hvad hedder det, sæson som professionel træner med Derby. Man kan sige, det var et fornuftigt resultat, han leverede, kom i championship, jeg kan finde ud af at snakke i dag, playoff finale mod, hvad var det, Aston Villa, og de taber så godt nok finalen, men altså, de var én kamp fra at rykke op i Premier League. Så man må jo sige, selvfølgelig har Lampard vist, at han godt kan sådan til en tilstrækkelig vis skabe resultater, og det er også fint nok, og igen, det er derfor, man sidder som Chelsea-fan og tænker, det kunne være fedt, hvis man på et tidspunkt fik ham ind. At man så gør det nu, efter en sæson, som sagt, man sidder og tænker, er han virkelig, altså er han klar til det nu? Ikke nok med, at det bare er en stor klub, han kommer til og skal være træner for meget tidligt i sin trænerkarriere, så er det også Chelsea. Altså, det er ikke en klub, der, vi er ikke en klub, der er kendt for at give trænere særlig meget tid. Tværtimod, vi er den klub, der er kendt for at være fuldstændig ligeglad med trænere, så længe hvis træneren bare har en, altså fucking Ancelotti vandt det double med os og blev fyret næste sæson for slut nummer 2 i Premier League. Så det er derfor, man sidder lidt bange for, well, hvad hvis det sker for Lampard? Hvad hvis han har en dårlig sæson, og Chelsea-staben simpelthen tænker, ved du hvad, det kan vi sgu ikke stå inden for det der, vi bliver nødt til at fyre Frank Lampard. Og ikke mindst fansene, vi ved også, at fansene er også tit, altså jeg har altid, jeg vil gerne indrømme, og jeg ved, at det er nemt at sidde og sige nu, men jeg har 100% hele sidste sæson været sorry in. Jeg var ikke på et eneste tidspunkt sorry out. Jeg har aldrig nogensinde synes, at det var en god idé at gøre det, fordi det ville være et skridt frem og to tilbage og fyre ham. Men vi ved, hvordan mange fans er, der gerne vil have sorry ud, og dengang med Rafael Benitez, og dengang de Matteo, det gik shit for ham, folk ville have ham ud, folk ville lige pludselig have Mourinho ud, da det gik dårligt for ham. Det er selvfølgelig også fair nok, det gik katastrofalt dårligt under ham. Conte var der rigtig mange, der var imod i løbet af slutningen af hans sidste sæson også, så generelt bare Chelsea-fans tror jeg også er meget utålmodige. Derfor er jeg også bange for, at det samme sker for Lampard, fordi han er trods alt en spiller, der har en legende-status i klubben. Bogstaveligt talt legende-status, altså han er vores topscorer of all time. Og jeg er bare bange for, at folk igen, fans og så videre, bliver trætte af Lampard og gerne vil have ham ud. Og begynder at, ja, så kommer der en masse negativt omkring Frank Lampard, og han ender måske op med at ødelægge sit, hvad kan man sige, sit legacy et eller andet sted. Ikke at jeg tror, det sker, og jeg håber fandme heller ikke, det sker, men man er bange for det. Jeg vil dog alligevel sige, hvis man skal tage noget positivt ud af det her, fordi jeg var i starten meget sådan, skeptisk, og skulle man nu tage Frank Lampard ind? Men på den anden side, altså, hvis Sarri er lige, altså Sarri gik jo, og hvem skulle man ellers have hentet ind? Fordi så kunne man godt sige, okay, vi kunne have hentet sådan en som Allegri ind, for eksempel, eller Jose Enrique, henholdsvis tidligere Juve og Barca-træner, og ja, det kunne man godt. Problemet er, at igen, det de kommer ind med en meget, meget, meget middelmodig trup. De kan ikke hente nogle spillere her til sommer eller til vinter, for den sags skyld. Og så vil der også nok være lidt højere forventninger til dem, fordi du har trods alt igen, du har Allegri, har vundet, ja, Champions League, har vundet Serie A med Juve, well, flere sæsoner i streg, og ikke mindst Jose Enrique vandt The Triple med Barcelona tilbage i 2015. Så det er altså også nogle træner, der kommer ind, hvor der vil være høje forventninger til dem, fordi de har vist, at de har et vis klasseniveau. Og der er jeg bare bange for, at når der kommer sådan en træner, at han ikke vil blive givet nok tid, og så vil han blive fyret efter et halvt år, og så vil man have spildt den chance. Derfor tænker jeg i stedet for, at måske er Lampard alligevel, hvis man skulle vælge en ny træner i stedet for Sarri, så skulle det være ham, der er det rigtige valg, fordi han kommer ind, og han har den her tilknytning til klubben, som han altid har haft. Han er kendt med, ja, alt. Kendt med klubben, kendt med mange af spillerne, trods alt han har jo også haft et tæt forhold med dem. Uden for banen går jeg ud fra. Altså han ved, hvad det kræver, han ved, hvad det vil sige, og ikke mindst, så elsker alle Chelsea-fans Frank Lampard. Altså Frank Lampard var mit idol, da jeg voksede op. Så den måde, jeg ser det på, det er, at Frank Lampard kommer ind nu, og forhåbentlig bliver han givet tid, at både klubben, spillere og fans, forhåbentlig får han lov til at fuldstændig implementere sin egen vision og sit eget spil, og få implementeret sine helt egne spillere. Man kan sige,
Ejner spilleren kunne kende flere, men jeg tænker, nogle af de nye spillere, nogle af vores unge spillere, fordi dem har vi fandme mange af, og hold kæft, hvor burde mange af dem virkelig bare snart få en chance. Om det så betyder, at vi kun slutter top 6 i år, det er helt fint med mig. Nu kan det godt være, at jeg sidder og siger det her lige nu, og det er meget, meget, meget modigt af mig, fordi det er sgu ikke sikkert overhovedet, og til sidst ved sæsonen, så skal jeg love jer for, at hvis jeg har sagt fuldstændig forkert nu, så kommer jeg til at høre for det. Forever. Men jeg kan simpelthen bare ikke se os slut uden for top 6. Jeg kan ikke se et hold, der skulle komme ind og overtage et af top 6 holdene. Jeg tænker, at top 6 bliver som den altid har været. United, Liverpool, City, Arsenal, Chelsea og Tottenham i vilkårlig rækkefølge. I'm so sorry, men jeg kan ikke se, hvem der skulle komme op. Fordi så siger folk, hvad med Wolves og hvad med Leicester og sådan noget der. Ja, de har lavet gode signings, og de har også gjort det godt sidste sæson. Everton for den sags skyld også. Men problemet er, at de klubber er bare så inconsistent, fordi så har du Wolves sidste sæson, hvor man sagde, ja okay, de hentede point mod faktisk alle tophold, mener jeg det var. Jeg kan ikke huske helt præcis, i hvert fald vi kunne blive enige om, de hentede rigtig mange point blandt topholdene. Problemet var så også bare, at de tabte begge deres kampe til Huddersfield. Huddersfield, som sluttede nummer 20. Det er bare sådan nogle kampe, som klubber, som de tre hold, jeg lige nævnte, har alt for mange kampe af i løbet af en sæson, som sådan nogle hold som, ja, hele top 6, ikke har nær så mange af. Selvfølgelig er der stadig slip-up, så det kan jo ske, men det er bare overhovedet ikke i samme grad. Derfor tænker jeg, om vi så slutter top 6, det er fint, I'll take it. Så har man givet Lampard tid, han kender klubben nu, og spillerne kender ham, og altså forhåbentlig selvfølgelig, hvis det går på den måde, så kan Lampard få lov til igen til næste sommer at bruge penge på de spillere, hvor han tænker, dem vil jeg gerne have. Og så kan det være, at vi måske har et ønskescenarie, hvor Frank Lampard bare bliver den nye Ferguson. Men når det trods alt er Chelsea, vi snakker om, så er der nok meget langt fra ønske til realitet lige på det punkt. Men for at være helt ærlig, så er jeg faktisk sindssygt spændt på næste sæson, fordi vi har bare så mange unge spillere, vi får tilbage fra lån nu, som jeg faktisk virkelig gerne vil se ind på holdet, bare for at nævne nogle stykker hurtigt. Vi har Mason Mount, en spiller Lampard faktisk personligt har arbejdet sammen med hele det sidste år i Derby. Vi får også Tammy Abraham tilbage, han scorede jo i kampen, som blev spillet i dag, den dag jeg optager videoen på, videoen kommer så ud onsdag. Mathias har spillet mod Barca. Abraham scoret faktisk et rigtig køligt mål, hvor han lige hurtigt tager et trækker og sparker den ind. Han glæder mig også personligt rigtig meget til at se, at vi får Batshuayi tilbage. Vi har set, at han kan godt spille med på det her niveau. Han skal bare... Jeg føler, at han mangler måske lidt mere, men det er jo også det, vi skal hjælpe ham med et eller andet sted. Vi får Kurtzuma tilbage i forsvaret. Vi har Tomori i forsvaret for den sags skyld. Og 5 milliarder andre unge spillere. Vi har også fået Pulisic ind, som vi har købt. Vi hentede i Dortmund for et halvt år siden. Bliver også spændende at se, hvad han kan tilbyde. Så alt i alt tænker jeg bare, at det her bliver måske sådan lidt en freebie-sæson, hvor okay, der er ikke rigtig nogen, der forventer, at vi går ud og laver det helt store. Selvfølgelig er der også mange, der frygter, at vi så også fuldstændig kollapser, og det bliver noget lort. Men jeg har det bare sådan lidt, så længe vi bare får den top 6 placering, så synes jeg sgu det er fint. Og så koste hvad det vil, og om det bliver nogle lortekampe en gang imellem eller sådan noget, det er fuldstændig fint med mig. Vi skal bare slutte i den top 6. Og så bliver det spændende at se, hvad Lampard han faktisk kan gøre med det her hold her. Og ikke mindst alle de nye, skal man sige, nye unge spillere, vi får ind. Alle de her lånespillere, vi får tilbage. Og så selvfølgelig også nogle af dem, vi har set før i Chelsea, som blandt andet Batshuayi og Zuma. Så på den ene måde, synes jeg, det er en fuldstændig lortesituation, vi sidder i. Og på den anden side, så sidder jeg og tænker, fuck, det kunne egentlig gå hen og blive en virkelig, virkelig fed og spændende sæson. Og et eller andet sted sidder man jo måske og tænker, måske er det her transferband, vi har fået, en lille sådan blessing in disguise, som man siger. En måde, hvorpå vi bliver tvunget til at prøve at bruge en masse af de her unge spillere, vi har, og forhåbentlig få et godt produkt ud af det. Men nok om det. Jeg sidder og snakker og snakker, jeg kan se videoen er ved at blive en lille smule lang. Fuck det, jeg håber jer der har set med, at igen, jeg ved godt, det ikke var den mest spændende video, men der er måske nogen generelt fodboldfans, der bare sidder derude og gerne vil høre en Chelsea-fans perspektiv på den upcoming sæson. Eller er der også sidder nogle Chelsea-fans derude og sidder og tænker, vi vil sgu gerne høre, hvad en anden Chelsea-fan tænker, fordi I måske selv sidder og er sådan lidt splittet og ikke ved rigtig helt, hvordan I skal forholde jer til det. Så jeg håber i hvert fald, at jeg der har set med nu, I tænker, det var sgu egentlig meget spændende. Og i det mindste har fået noget ud af det, kan man sige. Bare lige hurtigt, til jer der har siddet og set med, kan man så også sige, der er en lille surprise til jer. Jeg kan afsløre, at Kongen af Premier League kommer ud, episode 3 kommer ud på fredag. Jeg var lidt i tvivl om, hvornår jeg skulle få den næste episode ud, men altså helt ærligt, der er så vanvittigt god support på den serie, og folk er konstant sådan, upload mere, og vi vil se mere, hvornår kommer næste, osv. Og derfor tænker jeg simpelthen, okay, jeg er nødt til at få en ud, i hvert fald helt inden weekenden, og jeg ved godt fredag, okay, det er altså ikke set weekend, men you know what I mean, i hvert fald inden lørdag og søndag, så derfor kommer den altså ud på fredag, 100% confirmed. Udover det, så er ikke så meget andet at sige, en tusind tak, fordi
er de som alle sammen. Hvis I nyder videoen, og hvis I synes, at det var lidt fedt med noget anderledes her, så lad mig endelig høre, hvad I synes om noget i kommentaren, om det er noget, man skulle gøre noget mere ud af. Altså, i den forstand, at altså, kunne det være fedt bare at se mere af sådan noget her, eller kunne I godt tænke at se mere af samme stil, men der skal måske gøres lidt mere ud af det, eller man skulle snakke med nogle andre, en form for podcast, ligesom Matt han har. Ikke, at jeg vil lave en rigtig podcast, men altså, lad mig høre jeres tanker omkring det, hvad I synes, og hvad I tænker, der kunne være fedt, og så videre. Og eventuelt, hvis I synes, det var noget lort. Hvis jeg ser videoen, og I synes, det var noget lort, fair nok. Så må I endelig også gerne sige det. Selvom jeg tænker, hvis man synes, det var noget lort, så var man nok gået væk for lang tid siden. Men ja, hvis I nød den, glem selvfølgelig ikke at lide den, og smid et like på den. Subscribe, ses mere. Og vi ses.